Velkommen til denne tekniske guide om Robot Roomba i 7. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Robot Roomba i 7 laver mærkelige lyde, er det ofte et tegn på, at der er noget galt med motoren. Dette kan skyldes snavs, der har samlet sig, eller en defekt komponent. Hvis dette problem ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til yderligere skader på din robot, hvilket kan være dyrt at reparere. For at udføre reparationen skal du bruge en stjernes kronerugetrækker, en flad kronerugetrækker, en blød klud til at rengøre, samt en ny motor, hvis det er nødvendigt. Start med at slukke for din Roomba og fjerne støvbeholderen. Derefter skal du forsigtigt åbne enheden ved at skroneruerne er i bunden. Husk at lægge skroneruerne et sikkert sted, så du ikke mister dem. Når du har åbnet enheden, skal du finde motoren. Den er typisk placeret nær hjulene. Tjek for eventuelle synlige skader eller snavs omkring motoren. Hvis motoren ser beskadiget ud, skal du forsigtigt tage den ud ved at løsne de tilsluttede kabler. Vær opmærksom på, hvordan kablerne er tilsluttet, så du nemt kan sætte dem tilbage, når du installerer den nye motor. Når du har fjernet den defekte motor, skal du tage den nye motor og forbinde kablerne præcist, som de var før. Sørg for, at forbindelserne er synkrone, og at der ikke er nogen løse ledninger. Efter at have installeret den nye motor, lukker du enheden ved at skroneruerne tilbage i bunden. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at sikronere, at din Roomba fungerer korrekt, skal du tænde den og kontrollere, om lyden er væk, og at den bevæger sig, som den skal. Du kan undgå, at dette problem opstår igen, ved regelmæssigt at rengøre din robot og sikronere, at der ikke er snavs, der kan blokere motoren. Sørg også for at opbevare din Roomba på et rent og tørt sted for at forlænge dens levetid. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.